godt smage på sådan nogle sure nogle i dag. I dag har vi nogle blå. Ja. Det er sådan blå. Og hvis de smager godt, så må I godt skrive ned i kommentarer. Det skulle være sådan nogle cola nogle. Ja. Og nu vil jeg gøre det. Vi skal lige se. Du skal lige tage den til at finde væk. Okay. Og nu vil vi gøre det. Det er bare professionelt. Så for helvede. Okay, jeg tager. Det er sådan. For helvede, mand. Skål. De er da ikke sure. Hvor smart cola. Jeg er faktisk tør i øjnene. Jeg er faktisk tør i øjnene. Og I er ved at blive gode. Nu skal vi tage. Jeg skal lige se, om vi har flere. Det er en blå mere. Jeg skal se, om vi kan prøve at finde en grøn. Og hvis I spiller hockey, så må I godt skrive ned i kommentarerne. Eller fodbold. Fodbold, det er bedre end hockey. Nej. Skal vi ved? Okay. Er det dig? Nej. Helt ny pakke der. Vi skal først prøve at se, om vi kan finde en grøn. Blå. Hvorfor er der så mange blå? Der blå alt. Blå. Mine.